Step. Som en ekstra lille lækker ting i dag, så har vi taget en masse med. Og hvis I kan huske nogle rigtig fede hits i nummerne, så var der også et hit. Det hed Steppin Out. Vi kan oplyse om, at vi har tavshedspligt, og derfor ikke kan udtale os om, hvem der sidder i fængslet. Hej Stine, det er Lasse. Stine, jeg skal op til den 10. januar i 50 dage. For mig, Stine, på, jeg er ligeglad med alt det andet. Jeg er også ligeglad om, om jeg får en lille lort selv, hvad det handler om. Jeg skal bruge de 50 dage til at redde mit liv nu. En god far, og en god mand, og en god kollega. Det lyder som nogle gode, sunde værdier, der kan bruges. Ja. Så, jeg er godt pakket. Er du blevet nyt og bedre menneske? Jeg ved, du klarer dig. Hvis ikke godt. Altså, ja, den er forstærker med, den er faktisk okay sprød. Er du i tvivl, om du er betydningsfuld? Det kan godt være nogle gange. Altså, mit drømmescenarie, det er at se sådan et stråtagshus på landet, hvor jeg står med min kæreste. Hun står inde i køkkenet og sylter syltetøj. Jeg står og hugger brænde, og så kommer der to overløb hen over græsplænen på en sommerdag, og så bare lige giver en kram, og så det der roen og hele det der billede, det... Jeg er måske sådan lidt meget romantisk.